April solskils kulde af Elisabeth Jökulsdóttir er til dig, som er til den lidt mere eksperimenterende romankunst. Bogen her er skrevet i et meget lyrisk sprog. Vi møder den unge Vedis, som mister sin far ganske pludseligt, og så følger vi hende ind i en sorgproces, ind i et dysfunktionelt kærlighedsforhold, et eskalerende misbrug og ind i et vanvid. Og noget af det, som er utrolig interessant ved den her bog, er, at når det går skidt med Vedis, så går det så at sige også skidt med teksten. Så når hun har det dårligt, så stopper syntaksen, tegnsætningen stopper, og bogen bliver enormt svær at læse. Det kan måske godt være en lille hurdle, men hvis man giver sig tid til det, så er det også en meget sanselig, meget fin læseoplevelse.